Freunde, liebe Genossen, liebe Gäste. Oktober 1989. DDR fejrer sit 40-års jubilæum. Samtidig sender daværende formand for Danmarks Kommunistiske Parti, Ole Sohn, et brev til DDR's leder Erik Honecker, som Sohn her mødes med året forinden. Erik Honecker, heute auch mit dem Vorsitzenden der Kommunistischen Partei Dänemarks, Ole Sohn. I brevet roser Sohn blandt andet DDR's evne til at afskaffe arbejdsløshed, bolignød og for at sikre, citat, en række basale menneskerettigheder.